Jo, vi skal have fjernet den der stup og den der stup. Vi tager stole frem, mens I leger. Og så ser damerne os blive helt svedige, ægte damer. Det kan du tro, Lockies far. Ja! Lad os så komme i gang! Hvad skal vi lege? Jeg ved det! Vi leger neglesalon på den her stup. Ja! Vi bruger den her stup til vores neglesalon. Helt fint, Bluey. Men kun indtil vi bliver færdige med den her stup, okay? Okay. For så kommer vi hen og tager den der. Yep. Nu har du forstået, at vi på et tidspunkt kommer hen og graver den der stup op, ikke? Ja, jeg forstår. For det er stupfest. Og det er en stup. Forstået. Stupfest. Okay, lad os stille salongen op. Hurra! Hurra! Flot neglelak. Tak, de damer. Jeg sagde jo, her var fantastisk. Kom snart tilbage. Vi har brug for flere kunder. Far, vil du ikke nok være vores kunde? Ja, nej, stup. Åh, du har den næsten. Du har den næsten. Vi tager lige din tånegle. Okay. Nå, noget nyt siden sidst? Nej. Åh, hvor er det interessant. Hej. Åh, goddag. Er I kommet for at få ordnet jeres negle? Nej, vi er ikke kommet for at få ordnet negle. Vi skal fjerne den stup. Og det ved du udmærket godt. Undskyld mig, men det er det første, jeg hører om det.